Hvis ikke I skulle vide, hvem det er, der kommer, så ved I selvfølgelig godt, at her kommer Sten Bording Andersen, kulturudvalgsformand i Aarhus, og formand her. Og så kommer Sten Windum, der er borgmester i Silkeborg. Og så Mogens Jensen, kulturordfører for Socialdemokraterne. Mette Bock, kulturminister, hvis I skulle være i tvivl. Og Britt Bager, kulturordfører for Venstre. I alle sammen, har I alle sammen fået mikrofoner, der hul igennem, og har I det godt? Og ja, ja. Det kører. Ja, ja. Kan I høre? Ja. Og der er vand på bordet, og det hele... Skal jeg fjerne den, Mogens, så du ikke... Ja. Der er trods alt grænser for, hvor meget du kan klare. Ja, det får vi overladet til dig, hva'? Man skal blive meget klog for det her. Jeg må da godt stå med billedet ud af, Mette, men ikke på hovedet. Nå, for søren da. Jamen, jeg kan jo godt lide at sætte tingene på hovedet, så det gør ikke noget. Sådan. Det er meget fint, og Mette Bock, det er jo fantastisk at opleve dig i den her sammenhæng. Jeg havde sådan for oplevelse sidste torsdag, at du var alle vegne, hvor jeg kiggede hen, så var der en Mette Bock, der mente noget om medier, og nu var det jo en lidt anderledes tilgang, du havde her nu. Var det ikke, hvad du gerne ville have, men du ville sådan set gerne høre. Og derfor tror jeg også, at du er interesseret i at høre, hvad de fire meddebattører har at sige, og planen er, bare så I kan have det praktiske forløb, at de hver får par minutter. Det plejer altid at blive til mere, men jeg skal nok stoppe det. Men et par minutter, de har fået rammerne til at komme med deres, hvad kan man sige, indledende, både replik til, hvad du sagde, men jo også bud på, hvad skal rammerne egentlig være for fremtidens folkebiblioteker. Og så kører vi derfra. Vi har nogle temaer, vi skal igennem. Men Sten Windum fra Silkeborg, vil du ikke være den første? Jo tak, det vil jeg gerne. Og tak for invitationen. Og tak for de gode ord fra ministerens side. Du sagde noget med, at vi skulle være forandringsparate. Vi skulle se ind i en ny fremtid, og det vil jeg bare betrygge dig i, at det gør vi. Jeg synes, vores biblioteker i hele Danmark har forandret sig fra, at vi måske for 50 år siden var en institution, som skulle formidle viden til, at vi i dag er noget helt andet. Al den der snak behøves vi slet ikke at tage. Du sagde noget meget interessant, synes jeg, at det, der hedder samtale og det fysiske møde formentlig bliver populært igen. Det vil jeg gerne kvittere for det synes jeg egentlig, det bør være. Og det er måske en af den måder, som vores biblioteker i hvert fald arbejder på i dag. Hvis jeg lige skal sige, at jeg kommer fra Silkeborg, vi er en kommune med 92.000 indbyggere. Vi har det, vi selv kalder et hovedbibliotek. Vi har tre filialer i nogle lokalområder. Og I skal bare vide, at vi er rigtig, rigtig stolte af vores biblioteker i Silkeborg. Og det kan man også se på den måde, vi prioriterer det på, fordi biblioteket er vores absolut stærkeste kulturinstitution. Hvis man ser på, hvordan vi arbejder ude på vores tre decentrale biblioteker, jamen så er det vel nærmest blevet sådan en slags mødesteder, moderne forsamlingshuse. De ligger alle tre, og de er faktisk rimelig nye alle tre, ligger sammen med to af dem tæt på skoler, tæt på idrætshaller, og så er de i øvrigt, jeg troede faktisk, de var døgnåbne, men jeg lige blev belært med, at de har kun åbent frem til 22. Og det vil sige, at man kan komme frem til 22, så kan man komme ind... ikke nødvendigvis møde en bibliotekar, men man kan altid komme ind. Og det tror jeg, det er fremtiden at gøre det på, at vi skal altid være åbne. Vi har på vores hovedbibliotek i Silkeborg også investeret, vi har udviklet, og det seneste, vi har gjort i Silkeborg, det er, at vi har skabt noget, der hedder Campushus. Altså et vidensmiljø for unge mennesker, som gerne vil mødes, men også gerne vil blive klogere. Og vi ønsker at være en stærk studieby i Silkeborg. Vi har ikke sådan universitetsmiljøer, men vi er dog stadigvæk en stærk vidensby, studieby. Og der har vi nu investeret i sådan et nyt campushus sammen med vores ungdomsuddannelse, sammen med den kreative skole og i øvrigt sammen med mange andre aktører. Og det er drevet af vores lokale bibliotek. Bare for lige at sige, ja, vi er omstillingsparate. Og den måde, vi driver bibliotek på i dag i Silkeborg, jeg tør også godt at sige, vi gør det på en anden måde om 20 år, men vi er parat. Det er altid godt at vide, at I er parate, i hvert fald. Ja. Og den næste sten, jeg ved, at I også er stolte af jeres folkebibliotekere i Aarhus. Ja, det er vi meget. Og vi har øvrigt lige haft en fremgang på 50% ved at bygge dog. Og det uden at det gik ud over, kan man sige, de andre biblioteker, så har de også løftet sig. Men det er klart, at dog'en har trukket det meste. Det er gode eksempler, også fra Silkeborg. Jeg ved, det er en fantastisk spændende ting, I laver i centrum af Silkeborg. Jeg sagde her, at bibliotekerne nok er en af de steder i den offentlige sektor, synes jeg, som udvikler sig mest innovativt. En anden god ting ved Silkeborg og Aalborg i øvrigt, det er, at det var dem, der opfandt det her delvis selvbetjente bibliotek,
som jo har virkelig fået langt flere borgere ind. Og der er, du snakkede om, at vi skal gå konstruktivt til det her, og det kan jeg love jer derfor, at de sidste 3 timer har vi kommet med enormt mange gode bud og haft en enorm livlig diskussion på et meget konstruktivt grundlag og med den samme dagsorden, der handler om innovation, hele tiden udvikling af det her. Og det er der også brug for, fordi der er mange forandringer rundt om os. Det er også derfor, at vi egentlig har hele tiden synes, at det er rigtig vigtigt at få et tjek på loven, men også faktisk at videreudvikle. Jeg prøver her at samle lidt op om den her debat, som vi har haft her. Og hvis vi sådan skal give sådan 3 bud, så handler det meget om litteraturen som kerneopgave, at det skal være en vigtig opgave, og det er under læselysten. Vi vil gerne tilbyde at være med i den treenighed, der hedder skoler, biblioteker og forældre, som det her. Så vil vi gerne være mødepladsen. Den demokratiske mødeplads, der hvor man diskuterer lokalsamfundets udfordringer, men også mødepladsen, som du selv også sagde i dit oplæg, det sted, hvor vi møder hinanden fysisk, i stedet for kun at have en digital verden. Og så er der en digital udfordring. Den digitale udfordring ligger i, at vi skal også mestre det. At vi skal være aktivister, i stedet for bare konsumenter. Og den rolle vil vi gerne tage på os, og være med til at tage på os. Og så skal der selvfølgelig være plads til det kommunale rådrum. Der skal være forskel på, om det er Aarhus, eller det er Ringkøbing-Skjern. Så vi vil meget gerne forandre det. I virkeligheden ikke, som du også selv siger, har vi en fornuftig formålsparagraf på mange måder. Måske kunne ordene være en lille smule både. Det er vi sådan set enige i. Men vi er rigtig, rigtig utilfredse, kan vi godt sige, at vi kun bliver målt på medierne. Mm. Når vi snakker læselyst, bare lige for at lave den sidste ting her, og møde med litteraturen, så kan den altså godt foregå på anden måde end ved at formidle en bog. Vi ser det i Odense, hvor de laver Harry Potter Festival, hvor man fysisk er med i en bog. Vi ser det i Randers i den her weekend, der starter op, hvor det bliver en by i universet, hvor man simpelthen formidler det her, og man formidler på rigtig, rigtig mange måder. Og det er en af de ting, vi gerne vil have væk, og så vil vi gerne have det væk. Eller vi vil gerne sikre, at læselysten kommer ind i en sammenhæng med skoler og forældre. Og det er måske en skalopgave. Det er der, vi også godt kunne tænke os nu. Tak skal du have, Sten. Mogens, ordet er dit. Ja, tak for det. Og jeg vil sige, at det er altså min oplevelse, når man besøger biblioteker rundt omkring, og jeg skal bare gå ned af gaden her i Herning og se biblioteket her. Og DOC er jo fremhævet i mange sammenhænge. Jeg var for nylig i Nordvest på det nye bibliotek, som ligger derude. Men når du også kommer rundt i landet, der vil jeg sige, at min oplevelse er, at bibliotekerne faktisk har været gode til at række ud mod fremtiden og til at omstille sig og til at lave aktiviteter rettet mod befolkningen, som jo altså også har skabt det resultat, at flere og flere kommer på bibliotekerne. Det er jo en kendsgerning. Så det synes jeg, man skal have ros for. Og spørgsmålet er selvfølgelig, om lovgivningen så har fulgt med det. Og det må vi jo kigge på, om det er tilfældet, og er der ting, der skal rettes til, så er vi jo helt med på det. Men vi synes jo først og fremmest, at en eventuelt lovtjek eller lovrevision må bygge på en vision om, hvad vi vil fremadrettet med biblioteket. Hvad er det, vi skal bruge biblioteket til i fremtiden? Og ikke mindst synes jeg jo, at det må til udgangspunkt i, hvad er det for udfordringer, vi står overfor? Og vi står overfor en række udfordringer. Dels, som jeg oplever det, at der er en opløsning af vores fællesskaber i gang. Teknologien gør, at vi får mere og mere individualiseret dels medieforbrug, bruger mere og mere tid med os selv, som er med til at erodere vores fællesskaber. Der synes jeg faktisk, at biblioteket skal svare på den udfordring. En anden udfordring er det, som biblioteksforeningen har taget op, biblioteket også beskæftiget sig med under overskriften fake news, forurening af vores informationskilder, alt det, der foregår på de sociale medier, som også handler om, hvordan vi bliver egentlig dannet og opdraget som borgere, ikke mindst som børn og unge, der har biblioteket en rolle, den skal udfylde, som dem, der sådan set skal bringe oplysning og viden ud til borgerne. Og det, som der også er blevet peget på, den vigende læselyst,
blandt børn, men altså også stadigvæk, og det synes jeg, vi skal huske på, vi har over 700.000 voksne, som har svært ved at læse, rigtig mange voksne, som heller ikke læser bøger. Også en udfordring, som vi skal svare på. Og endelig noget, som i hvert fald jeg er meget optaget af, de grupper, som er svage i vores samfund, som ikke har adgang til litteratur, og som biblioteket skal have en særlig rolle i forhold til at række ud efter. De udfordringer, synes jeg, biblioteket skal være med til at svare på, og jeg synes også, vi kan opliste en række bud på, hvordan det så skal ske. Og kræver det lovgivnings eller ændringer i lovgivning, jamen så skal vi få ændret det, men først og fremmest må vi have visionen, og visionen skal svare på udfordringer. Vi skal nok vende tilbage til det bud på, hvad det så skal være. Men Britt, din tur. Ja, jeg vil også gerne sige tak, fordi vi måtte komme her i aften, eller i dag, eftermiddag. Det føles som aften. Jeg har været stået siden klokken 5 i morges, så nogle gange. Du kan have en øl. Det er meget rart at stå her som den sidste i et panel, og faktisk kan sige, at jeg kan erklære mig meget enig i det, jeg har hørt nu. Jeg blev mærke i, Sten, at du omtaler biblioteket som det moderne forsamlingshus, og det er jo virkelig et godt navn til vores biblioteker nu. Der er også mange steder, hvor vi kalder dem kulturhuse, i Hinnerup og i Hadsten, hvor jeg er opstillet, der kalder vi det kulturhuse. Og det er meget mere end bibliotek, og derfor er det jo også fantastisk, at man tager de andre kulturting med ind under. Og det tror jeg egentlig også, at det er det, vi i højere og højere grad kommer til at se. Og derfor, som du også siger, Mette, at biblioteket er hævet over tid og sted, fordi man følger med den udvikling, der er. Og jeg kan også sige, at jeg har været på Dokken rigtig mange gange. Jeg har aldrig nogensinde lånt en bog dernede fra. Jeg har brugt det sammen med min søn, fordi at det er et fantastisk rum at være i, fordi det er indrettet til at have et barn med, og jeg bilder mig ind, at hvis jeg får ham med ind i sådan et rum, så selvom han ikke kan læse, så kan han alligevel få adaptere den fornemmelse, der er der, og blive vennet til at gå i de miljøer. Og det tror jeg egentlig, at det er den vej, vi i langt højere grad skal tænke, ja. Der er et problem med udlån, og det skal vi selvfølgelig tage alvorligt i høj grad. Men vi skal også glæde os over, at der er et stigende besøgstal, og at man på den måde får adgang til fantastiske mødesteder og til kulturen, og måske adaptere den på en anden måde, end ved at sidde og bladre i en bog. Så kommer vi heller ikke udenom, at vi selvfølgelig skal se på, hvad skal bibliotekernes rolle så være i fremtiden? Det var rart, at vi fik landet en aftale med e-reolen. Det er ligesom et udgangspunkt, vil jeg sige, for at komme frem i de næste 10 år. Og så skal vi jo så se på, hvad ligger der ellers. Og jeg vil erklære mig enig både med Mogens og med Mette i. Jeg har ikke lagt mig fast på, om der skal nogle ændringer til, men hvis I, som har fingrene i det hver dag, efterspørger nogle ændringer, så er det selvfølgelig noget, vi vil se på, så vi også kan ryste bibliotekerne til at gå ind i det næste årti. Tak skal I have, alle sammen. Vi har valgt nogle temaer ud, vi gerne vil lige prøve at komme igennem, og det harmonerer meget godt med det, I allerede har været inde på. Og man kan måske sige, at I har ridset lidt i overfladen, og det er helt fint. Og nu prøver vi så at gå lidt ned i dybden. Lad os prøve at starte med det her bibliotekets rolle i en moderne, digital medievirkelighed. Altså det der med det digitale, som selvfølgelig står lidt i en kontrast på en eller anden måde til det fysiske samtalerum, som det også skal være. Altså kan man være begge dele. Jeg kan godt tænke mig at høre nogle bud fra jer på, hvad er det når I nu siger alle de der ord om, at vi skal også, I skal være moderne, det skal være fremtidens mediebilleder, så hvad kan det rent faktisk betyde ude i en kommune? Ja, Sten først bare. Overskriften er sådan set, at vi skal mestre den digitale, at vi skal gå fra i virkeligheden bare at modtage være konsumenterne. Det kræver nogle skills. Det kræver, at man bliver klogere. Det kræver, at der er nogen, der kan guide en i den her verden. Der tror jeg, at en rolle er simpelthen at være med til at uddanne folk til at måske at bruge det aktivt. Men det er også at beskytte sig, hvis man har brug for det. Altså, vi ser en verden, hvor vi er til salg, hvis vi ikke er opmærksomme på det. Altså, de digitale tjenester, de sælger oplysninger om os. Og der er en kæmpe efterspørgsel efter at
kan man sige, aktivt at sige, hvor meget vil jeg være med i den her markedsplads, og hvor lidt vil jeg være. Det er bibliotekerne også i stand til at hjælpe med. Og så tror jeg også, altså så skal vi simpelthen også udkomme, du sagde meget fint med det, at vi skal også udkomme på de her digitale platforme. Ikke bare som e-bøger, men i virkeligheden også have den der samtale digitalt og prøve at lave nogle medier. Så det der, det handler om, det er at gøre borgerne digitalt kompetente, digitalt dannet, og den opgave synes vi kunne være en rigtig vigtigt element i en ny bibliotekslov. Simpelthen er det som mål. Nu bliver det nævnt det der med digital dannelse, og jeg tror også, du selv har været inde på det indimellem. Det er jo også noget, som man kæmper med. Er det en opgave for biblioteket at sikre os en digital dannelse? Det er også en opgave for biblioteket. Det er også en opgave for skolen. Det er også en opgave for forældrene. Men der vil jeg så gerne udfordre jer. Har I de kompetencer? Og jeg spørger jer, fordi da jeg var rundt på en medietur rundt i landet, der besøgte jeg også nogle 3. klasser. Og der var der en lille dreng i 3. klasse, som kom hen til mig og sagde, vi skulle tale om deres medieforbrug. Åh, hvor er det godt, at du kommer og spørger os, for vi ved meget mere om det end de voksne. Og der vil jeg sige, at børnene har jo nogle kompetencer, som jeg ikke er sikker på, at de har alle sammen. Og det første skridt er jo, at de skal finde ud... Okay. Og det første skridt er jo, at man faktisk prøver at sætte sig ind i de børns universer for at kunne tage dem i hånden derhen, hvor man så kan sige, nu er der en eller anden form for digital dannelse, som selvfølgelig også er noget, der udvikler sig hele tiden. Det er den ene ting, jeg vil sige. Den anden ting, det vil sige, at jeg elsker at være uenig med Mogens Jensen, og det er altså også, når du siger, at fællesskaberne de bliver trængte, og der bliver færre af dem. Nej, det gør der ikke. Men der opstår nye fællesskaber på en ny tidspræmisser. Og i forlængelse af det, du sagde omkring det der med, at det ikke bare er de udlånede digitale bøger. Altså, bibliotekerne kunne jo også være facilitatorer i forhold til at lave digitale læseklubber, hvor man diskuterede en bog i en periode, og måske sluttede med et møde hen på biblioteket og valgte den næste bog. Så der er jo, altså, digitaliseringen rummer så mange muligheder, som jeg synes nogle gange forsvinder lidt i alt frygten og angsten og alt det, vi skal beskytte os imod. Så man skal gå på to ben i den der udvikling, synes jeg. Og jeg synes, jeg oplever mange nye, spændende fællesskaber, også på vores tidspræmisser. Og så er det, Mogens, er det bare dig, der ikke kan se skoven for mange muligheder, eller hvad hedder? Jeg tror ikke, jeg er den eneste, der observerer, at rigtig mange, i rigtig mange sammenhæng, så sidder man med hovedet ned i den der, frem for at være en del af et fællesskab, og man søger mange løsninger, og man bruger meget tid inde på de sociale medier. Det er selvfølgelig også et slags fællesskab, men det er et helt andet fællesskab end de fællesskaber, som vi er vokset op med, hvor man også er fysisk sammen, har mulighed for at skabe nogle ting sammen på en helt anden måde, end du kan gøre digitalt. Og i hvert fald det med, at vi har i dag i langt højere grad hver vores egen medievirkelighed, det udfordrer jo det, som jeg synes er vigtigt, at vi også har et fælles rum, hvor vi prøver at blive enige om retningen for vores samfund, prøver at skabe nogle fælles udgangspunkter, nogle fælles værdier. Det vil altså vores påstå er udfordret, og hvis du påstår det modsatte, så synes jeg godt nok, det er utroligt. Og så vil jeg sige omkring børnene, at nu skal vi heller ikke falde helt på halen her. Det kan godt ske, at det lyder lidt gammeldags nu. Det kan godt ske, at børn de kan en hel masse og finde ud af ting inde på nettet, som vi ikke kan finde ud af. Men der er saft sus med en opdragelse, der skal til også, når det gælder børnene og deres verden inde på nettet. Og der er vi simpelthen nødt til at opruste på den etik, både forældre skal have i forhold til det her, men hvor vi også som samfund må prøve at udstikke nogle værdier og nogle regler for, hvordan man opfører sig, når man er på nettet. Jeg savner jo regulering af nogle af de ting, der foregår på nettet, fordi det simpelthen går for vidt, og det gælder jo ikke mindst fake news og så videre. Så her har vi altså også en fællesskabsopgave, en samfundsopgave, som bibliotek kan bidrage til. Og jeg er enig med dig i, at den der digitale dannelse, og vi kan jo ikke lægge det hele over på skolen, men et samspil mellem skole og bibliotek er jo her helt oplagt. Det lyder næsten som sådan en amerikansk senator, vi lige har set sidde op og bunke Facebook-stifteren, ikke? Ja. Som så i skikkelse af Mette Bock. Det første... Har vi fem timer? Det kan vi sagtens tage. Sten, og så Sten, og så Britt.
Ja, jeg vil bare sige, nu blev nævnt ordet læseklubber, næsten som om, at det er noget, der ikke eksisterer. Det er bare at sige, det, vi de er har, i vækst. Ja, vi har i Silkeborg omkring 100 læseklubber, tror jeg nok, og en lang del af dem gætter jeg på, også er digitale læseklubber. Og det er faktisk noget, hvor vi også forsøger at engagere børn og unge. Så det der med, hvad er biblioteket også i dag, det er jo også en kulturdannelsesinstitution, og det tænker jeg, det er det for vores unge. Vi ved alt om det der med, at der er nogen, der kigger os over skuldrene og udnytter vores ting på sociale medier, og det er jo sådan noget, vi også skal lære de unge, hvordan ser de fra over for det. Her er jeg egentlig fuldstændig enig med det, Mette siger, det er jo ikke bare en biblioteksopgave, det er først og fremmest en opgave for os som forældre. Men jeg tænker trods alt, det er en opgave, som i hvert fald i den kommune, hvor jeg kommer fra, jeg har set, at biblioteket har taget på sig også sammen med skolerne, og at man hjælper de unge der. For det er vigtigt. Det er ikke noget, der bare sker på et bibliotek. Så vil jeg sige, det der med ny bibliotekslov, og sådan noget, det er jeg ikke ekspert i, men jeg tror alligevel, jeg har i hvert fald fået at vide, at den lov, vi har i dag, den er sådan rimelig gammel. Hvis jeg skulle give en enkelt anbefaling, så vil jeg sige, lad os nu få en lov, som er up to date, og til det, der fungerer, og det, der sker ude i vores biblioteker lige i øjeblikket. Vores besøg på bibliotekerne er stigende, men vores udlån af bøger, ligesom alle mulige andre steder, er faldende. Men det må jo trods alt være et udtryk for, at det, vi har fået skabt på vores biblioteker, sådan set er interessant for vores unge mennesker. Og det spor, vi kommer til at forfølge. Vi kommer til at tage nogle helt nye ting i brug, som jeg ikke tror, at det står i nogen bibliotekslov i dag. Jeg kan bare lige nævne en ting, som at hvis man er psykisk syg eller psykisk udfordret, og det må jeg desværre sige, det er det flere og flere, der er. Så har vi et produkt hos os i Silkeborg Kommune, det her Kultur på Recept. Og det er ikke bare biblioteket, men det er også vores kulturinstitutioner. Men her tænker jeg faktisk også, at biblioteket går ind og tager en enorm opgave for at løse det. Jeg er ikke sikker på, at dengang man laver biblioteksloven, at lige havde det for øje. Bare for at sige, der sker så mange ting i øjeblikket. Så ja, der er udvikling. Og må ikke også, vi skulle have en ny lov, som afspejler det. Først det er en to. Ja, tak for det. Og der kan man jo sige, at den afspejler for eksempel, at vi skal låne CD'er ud. Det er måske lidt old fashion, fordi den er skabt i 95. Eller i hvert fald tænkt i 95. Bare lige en replik omkring, altså det kan godt være, at der er nogle tredje klasser, der engang imellem kan overstråle en bibliotekar. Men det understreger virkeligheden, hvorfor det er vigtigt, at vi sætter nogle opgaver, nogle retninger på en bibliotekslov. Fordi hvis ikke man gør det, så siger man, jo, men ja, vi kan kategorisere, og vi kan sætte op, og vi kan gøre dit og datten. Det bliver vores kompetencer, fordi det er nogle medier, vi kender osv., det er det, vi skal. Men hvis vi siger, vi skal også digitalt danne, så skal bibliotekerne ud og sige til medarbejderne, det skal vi blive bedre til. Og så den der retning og den der skal-opgave er vigtig for netop at skabe den udvikling, hvis det er det, vi vil. Det er det, vi synes er vigtigt. Og så vil jeg give Mogens meget ret i, det vi oplever også meget, det er jo også på de digitale medier, at vi lever i ekokammer. At vi lever, det kan godt være, at man har nogle sociale samtaler med andre, også på medierne, eller på de sociale medier. Men det er meget dem, der ligner os selv. Og den tendens er der jo i hele samfundet. Vi snakker om ghettoer. De findes på mange måder. De findes også på de digitale medier. Og der prøver, kan vi bryde dem op, også i den digitale verden? For jeg er enig i dig, i at det er et godt redskab til mange ting, og kan bruges positivt og konstruktivt. Men lige nu er det nogle andre kræfter, og der er nogle senatorer, der slås for at bryde nogle af dem ned. Britt? Jamen, det var egentlig i forhold til det her med digital dannelse. Jeg kommer lige fra en skole, en realskole op i Skanderborg, hvor jeg var på besøg, og hvor de her unge mennesker lige fra 0. til 9. klasse kunne stille spørgsmål. Og et af de spørgsmål, der kom, det er, hvad gør vi for at komme digital mobning til livs? Og det siger jo lidt om, at der er en uløst opgave ude i skolerne. Og jeg ved ikke, om det er folkeskolen selv, der skal påtage sig den, eller om det er forældrene, eller om det er bibliotekerne, eller om det er en kombination. Men den er i hvert fald uløst, og man kan sige, hvis man skal gøre sig nyttig og gå med ind i den næste tidsalder, så tror jeg, det er der, at et af de steder, hvor bibliotekerne kunne komme til at spille en enorm rolle,
at blive et kæmpestort videnscenter, hvis man påtager sig den rolle og siger, nu går vi foran i forhold til den digitale dannelse, i forhold til at lære unge mennesker at gebære sig på nettet, lære at sætte grænser, lære at opfatte andres grænser, og så komme ind den vej. Og det vil jeg langt hellere se, at I bruger energi på, end at gå så langt ud, som vi har set nogle steder med chance for at ødelægge den gode stemning, som for eksempel at lege cykler ud. Fordi det synes jeg ikke er et biblioteks opgave. Og der kunne jeg nemlig bare godt tænke mig lige at spørge dig også, Mette. Altså, det der med, hvor går grænsen for opgaven? Fordi det lyder lidt som om, at I, hvis jeg skal være lidt fræk, I er ved at skabe den nye folkeskole. Altså det, hvor vi hele tiden, hver gang vi har et problem et eller andet sted i samfundet, så siger man, det må skolen tage sig af. Nu er det så, når man lavede en ny folkeskolereform, så er det lukket. Så er det folkebiblioteket, der skal tage. Og du stod jo i sidste uge med en anden stor kulturinstitution i Danmark og sagde, den skal være mindre, og den skal fokusere. Og du stod endda og belærte din generaldirektør derude om, at opgaven var stort set misforstået, hvis ikke hun havde forstået, at det handlede om at gøre tingene anderledes, og der var noget, man ikke skulle lave. Det lyder lige smule som om, I er ved at undlade at sige det der med, at der er noget, man ikke skal. Ja. Netop for at fokusere, og du er glad for det der med at fokusere. Ja, det er jeg, men jeg er sandelig ikke glad for detaljereguleringen. Og vi skal ikke til at fortælle jer om, hvad I ikke skal lave. Den helt almindelige offentlige debat, den skal nok sørge for at problematisere, hvis I leger bageform ud eller cykler ud. Altså det er borgerne sådan set ret opmærksom på selv, at det der, det går nok lige over grænsen. Ikke? Det behøver vi ikke at sidde og lovgive omkring og sætte regler omkring. Så jeg er mere interesseret i at skabe en lovgivning, som skaber muligheder, uden at sætte jer alle sammen på den samme standard. Det, I skal være fælles om, det er det, der er formålet med bibliotekerne. Det er sådan set den tilgang, jeg har til det. Og så bliver jeg altså nødt til lige at udfordre det der med alle de der fællesskaber, og, som vi ikke har længere, og nu er det ekokammer og alt muligt andet. Ved I hvad? Sådan har det altid været. Det ligger i os som mennesker. Altså for 100 år siden, der var der 4 forskellige aviser i enhver større by. Og det var partiborgerne aviser, hvor man læste om dem, som havde de samme meninger som en selv. Og arbejderne, de gik til fodbold, og bundeknoldene, de gik til gymnastik. Det var også nogle ekokammer. Altså, vi har altid samlet os med nogen, som vi som lignede os selv, fordi det er nu engang det mest sikre. Og det skal vi da bare puffe til og sørge for. Og det er jo der, hvor forsamlingshustanken, ikke, stadigvæk er meget levende, synes jeg, på et bibliotek. Fordi den havde også det samme formål, dengang man begyndte at låne bøger ud til alle. Så den skal man jo holde fast i, og så skal vi lade være med at tro, at verden er i forfald. Det er den på nogle områder, men den er sandelig også på vej til noget bedre. Og at man får kigget på opgaven med den digitale dannelse, det tror jeg ikke, at jeg kender nogen, som ikke synes er meget vigtigt. Men før man kan tale om, hvad er digital dannelse, så bliver man jo også nødt til at finde ud af, hvad er det, man skal danne til. Og så bevæger jeg mig igen hen til noget af det, som er en kerneopgave for bibliotekerne. Det er, at vi ønsker et samfund med myndige borgere, der kan træffe beslutninger om deres eget liv. Og så skal de også kunne forholde sig kritisk til det, de møder, hvad enten det er fake news i aviserne, eller om det er digitale fake news, eller hvad det er. Ikke fake news i aviserne. Det har der altid været. Det er andre steder. Det har der altid været. Jeg vil bare lige minde om, at i 1935, der havde Berlingske en overskrift, som sagde, at avisen erfarede, at den danske kronprins Frederik skulle forloves med den svenske kronprinsesse. Chefredaktøren blev fyret, for det var fake news. En måned efter blev de forlovet. Men jeg siger bare, altså fake news, det har været der altid. Og det ved du også godt som tidligere chefredaktør. Jeg er helt rystet, over det, du siger. Men Mogens, du står og siger, at biblioteket skal være svaret på mange af de udfordringer, som du lister op. Dem er I så lidt uenige om, hvorvidt de er nogle forfærdelige udfordringer, eller det er nogle fantastiske udfordringer. Men når du siger, at biblioteket skal være et svar, hvad kunne du så godt tænke dig, at biblioteket sagde til dig? Nå jo, men det er jo i helt forlængelse af, at vi siger, at du skal jo definere opgaven for biblioteket. Og så synes jeg jo, det er helt naturligt, også før vi går ind og laver en lovrevision, at vi så er enige om, hvad er det for en opgave, biblioteket skal løse. Og jeg synes jo, biblioteket skal holde fast i det, som er udgangspunktet for biblioteket. Punkt 1, formidling af litteratur, og i forlængelse deraf jo også dermed formidling af folks lyst til at læse. Det andet er stadigvæk at være stærkt fundament for, at borgerne har fri og lige adgang til oplysning og information og så videre. Det er jo det, Mette kalder, at man kan fungere som myndig borger,
der har mulighed for at tage stilling til ting her i livet, men også gerne, og det er jo også en nyere ting, i hvert fald noget, der foregår mere af, understøtte den demokratiske debat gennem aktiviteter, arrangementer osv. på biblioteket. Og så være et fællesskabssted, hvor du altså også understøtter fysiske fællesskaber gennem forskellige aktiviteter, kulturaktiviteter osv. Det synes jeg jo sådan er fundamentet. Men der, hvor vi så har ekstra udfordringer nu, det er dels i forhold til det her med den digitale dannelse, for det er en stor opgave. Og jeg er da enig i, det er jo svært at sige, hvad er det, man skal danne i, hvis ikke vi har sat nogle normer op for, hvordan det også skal være. Og jeg tænker meget på, at gennem tiderne har vi jo set meget sjovt kampagnemateriale, og faktisk også spændende kampagnemateriale rettet til børn og unge på, hvordan man gebærder sig i trafikken. Og jeg tænker, hvorfor kan man ikke gøre noget tilsvarende, når det handler om nettet, og binde forskellige institutioner op på, så medvirke til, at så er det det her regelsæt, vi forsøger at brede ud. Og det sidste, jeg sagde, det er altså, jeg synes, bibliotekerne skal have en stærkere opgave i forhold til at række ud mod de målgrupper, som i dag er læsesvage, og det gælder altså både børn og voksne, udsatte grupper, hvor jeg faktisk mener, at bibliotekerne kan gøre en forskel. Og jeg har mange gange brugt eksemplet med læsegruppe Sundholm osv. som et positivt eksempel på det, for jeg tror faktisk, der er nogle muligheder her, og der er også biblioteker, der har prøvet det af. Og det er inden for den ramme, jeg synes, man skal sige, okay, er der noget, hvis vi skal løse de opgaver, er der så noget i folkeskolelov eller biblioteksloven i dag, der forhindrer det, så retter vi det til. Jo, men det kan måske sætte ved til Sten, fordi at så vidt jeg husker, så står der i loven, som ser ud i dag i hvert fald, at man skal stille forskellige materialer til rådighed. Og der ligger jo i, at så må borgerne altså selv om de vil benytte sig af dem. Hvor går grænsen for jer egentlig for, og hvornår man skal, om så må sige, proppe det ned i halsen på folk, eller bare sige, her er et tilbud, brug det eller lad være? Vi skal ikke proppe noget som helst ned i. Vi skal formidle og give på muligheden. Recept, så. Men vi skal gøre meget mere end netop de her medier. Et meget godt eksempel, som Britt giver, at hun kommer på Dokken. I virkeligheden ikke for at låne en bog, men for, kan man sige, at blive meget generelt kulturelt dannet, eller give dit barn den oplevelse, og være i nogle fællesskaber. Og vi snakker meget om, hvad er kernen i de her ting. Vi har lige snakket om det digitale. Nu har du sagde det også meget stærkt, Mogens, og det har du også med det, at selve stedet har en effekt. Og det var det, Britt ligesom siger. Når den vækst, vi ser i aktiviteter på stederne, den er faktisk meget borgergenereret. Det er ikke bibliotekaren, der har sagt, nu skal I komme og høre om lystfiskeri. Nej, det er sgu Lystfiskerforeningen selv, der laver et eller andet arrangement om det. Eller det er den læsegruppe, som der findes mange af i Silkeborg, og rigtig mange af rundt om i landet. Det er nogle borgergenererede ting. Det er vigtigt. Det er meget sjovt, at i vores nabolande, både i Sverige, Norge og Finland, der har man, fordi at det er vigtigt, at der findes nogle steder, der var et tidspunkt, hvor vi nedlagde mange faciliteter, så har man sikret og sagt, vi skal have de fysiske mødesteder. Fordi så opstår der faktisk meget af det, vi gerne vil. Så det var også en ting, man kan sige. Der er faktisk en enkelt eller to kommuner, der har overvejet, fordi den nuværende bibliotekslov ikke siger, at der skal være et sted, at nedlægge alle de fysiske biblioteksfilialer. Vi har hørt det i debatten. Jamen, man kan jo få digitale bøger. Hvad skal vi så med bibliotekerne? Det er vigtigt. Det er rigtig vigtigt at have de steder. Nabosten. Jeg tror i hvert fald, det er vigtigt, hvis vi skal have en ny lov, at det er en lov, der giver plads til forskellighed, og ikke med stramme rammer. Jeg tror, det er vigtigt, at vi lytter til, hvad det er, borgerne de efterspørger. Jeg er fuldstændig enig i, at der er også, som siger vi også på kanten, altså sådan noget med at lege cykler ud, det tror jeg absolut ikke er en biblioteksopgave. Jeg tænker også en gang imellem, når jeg kigger lidt ind i min egen bibliotek og ser, hvad de tilbyder i dag, så synes jeg måske også en gang imellem, at jeg bliver sådan en lille smule, okay, skal vi det? Altså, det kan være alt for foredrag. Jeg tror, der har udfordret min bibliotekschef med et foredrag med Lars Bak, en i øvrigt fremragende cykelrytter fra Silkeborg, som har talegaverne i orden. Men jeg tænker, hvis ikke det havde været på biblioteket, så havde det måske været et andet sted. Men han har fået mig overbevist om, at det faktisk var en god idé. Og derfor tænker jeg, at det er jo den der transformation, vi skal også være parat til at flytte os. Men jeg tror, det er rigtig vigtigt, at vi lytter til, hvad er det for nogle behov, borgerne har. Forleden uge, tror jeg, der var,
havde vi på et af vores lokalbiblioteker en aften, hvor 150 gigtpatienter havde en snak omkring, hvordan er det gigt og mad, altså det mad, vi spiser, det egentlig hænger sammen. Jeg er da egentlig glad for, at det var vores bibliotek, som lagde rammer til det, men det var nok, måske kommet fra nogle input fra nogen, som er udfordret på det her. Og det er jo det, vi skal flytte os i forhold til, hvad er det, borgerne efterspørger. Og hvis ikke vi gør det, og hvis vi selv begynder at opfinde en masse fancy ting, som vi skal til at tilbyde, så tror jeg simpelthen, at man fjerner sig væk fra borgernes sympati. Og herre Mogens Jensen for en kort bemærkning. Nej, jeg kan bare ikke lade være med, fordi jeg er helt enig i det med både cykler, og var der ikke også strygejern og alt muligt, der var gang i, man skulle låne ud. Jamen, og det er jeg helt enig i, at det er jo ikke det, biblioteket skal bruge ressourcer på, men jeg kan bare ikke lade være med at sige, jævnt for det, jeg også startede med at sige, at jeg synes virkelig, biblioteket, bibliotekaret, ledelse af biblioteket mange steder i landet, har prøvet at være på forkant med, hvad er det, vi skal og kan. Og jeg tror, at den idé om de der forskellige udlån jo kom i forbindelse med, at alt det her deleøkonomi blev til diskussion, og man har tænkt, jamen vi skal da også bidrage ind i at udbrede deleøkonomi, og hvorfor skal der produceres 1000 strygejern, hvis vi kan nøjes med 100, og biblioteket kan spille en rolle deri. Og det er jo så fint nok. Jeg synes, det er at være innovativ, så får vi det afgrænset sagt, nej, det skal biblioteket ikke. Så bliver der lagt låg på det. Men jeg synes faktisk, det er udtryk for innovation, bare for ikke at hælde sådan noget helt ned af brættet. For jeg tror, det kommer ud af en reel ønske om, at biblioteket også kunne bidrage til at udbrede deleøkonomi. Ikke? Og en anden kontekst i øvrigt. Men jeg kan kunne tale meget om de der bagekit, fordi de var sat ind i nogle men andre. Men det er jo den der grundlæggende diskussion, som folkeoplysningen jo har alle mulige steder, i forhold til, altså, hvad er det indre? Altså er det alt, eller er det nogle særlige ting? Og der må jo som liberal kulturminister, må du også være en, der sætter nogle rammer for at sige, det er altså det her. Og så ved jeg godt, du ikke vil sige, hvad det ikke skal være. Men, jamen det er også derfor, jeg holder fast ved den oprindelige, altså det oprindelige ethos, det oprindelige formål, der var med bibliotekerne. Det handlede om litteratur, folkeoplysning, om at gøre os klogere. Og det, nogle gange skal man ikke lave ting om, som faktisk har stadigvæk stor substans og tyngde, og taler også måske provokerende ind i et samfund, hvor ting er flygtige. Men er det ikke jer, der laver det om, fordi I hele tiden vil have nye krav og tale om, at nu skal de også have digital dannelse? Og nu... Jamen det har jeg faktisk ikke hørt. Altså jeg tror, det med den digitale dannelse, det kan man jo ikke bare sige, at det er ikke noget, det er ikke en opgave, som hverken skoler eller biblioteker eller forældre har. Det er en opgave, og den må vi finde ud af at få løst, og den skal løses mange forskellige steder. Og det er væsentligt, men der hvor jeg tror, man er gået fejl, da man lavede, nu har jeg sagt helt neutralt, at hvis alt er godt, så skal vi ikke ændre på den der lov. Men når du for eksempel nævner det der står noget om CD'er, så udtrykker det jo det, man altid skal passe på som politiker, og det er, når vi nævner konkrete platforme, så bliver vi hurtigt til grin, ikke? Fordi om 10 år, så er det nogle helt andre platforme igen. Og der er det jo litteraturen og folkeoplysningen og det at blive klogere, det er jo det, der er det væsentlige. Ikke om det kommer ud af den ene eller den anden eller den tredje sprække, eller på en bog eller på en podcast eller hvad det er. Så vi skal passe meget på ikke at lave lovgivning på de præmisser, der er lige nu og her, så det ikke holder, hvis vi kigger længere frem. Britt og så Sten. Det var bare lige en... Det trak simpelthen en klapsalve. Jamen altså, jeg er sådan set enig i, at vi skal jo netop ikke lave detaljeregulering og... Og det er rigtig fint, når du siger med det. Vi skal heller ikke sige, det skal vi ikke gøre, fordi det kan vi ikke. Det bliver alt for detaljeret og tåbeligt i virkeligheden. Det handler om nogle værdier og nogle retninger. Det er også det, vi snakker om. Vi snakker om, det er et rigtig vigtigt felt at kunne mestre den digitale verden. Det er et felt. Hvordan det skal gøres, det skal være forskelligt i Silkeborg, men det skal være et must. For ellers kommer en tredje klasse og siger, fru bibliotekar, herre bibliotekar, du har ikke de kompetencer. Så derfor er det et must, at det er det. Det handler om, at der er en mødeplads, et sted, hvor borgerne kan være sikre på, her kan de udfolde deres demokratiske medborgerskab på alle mulige fronter. Det er et must, hvordan det skal gøres, det skal vi ikke detaljregulere. Og det er et must, at vi skal have noget med litteratur, og vi skal fremme læselysten. Det er værdier, det er ikke en detaljregulering, men retning. Men bare ganske kort. Altså, jeg tror, hvis vi ser bibliotekerne som et oplysende anker i den moderne medievirkelighed, og vi fokuserer på, at bibliotekernes kerneopgave er fri adgang til oplysning og viden, og så er innovativ inden for ligesom, den hovedoverskrift, så går vi nok ikke helt galt i byen. Men hvad med det der med, altså, som jo også er et af de temaer, vi kan, altså det her med den manglende læselyst, den, som om man ikke rigtig taler om, at
det som et rigtigt problem, fordi så læser de flere e-bøger og sådan. Men det må jo være, et eller andet sted kunne man jo godt tillade sig at sige, at altså, det er sgu da en fiasko, når vi nu har et folkebiblioteker, som blandt andet er sat i verden til at formidle og sikre, at litteraturen er et sted, vi kan fordybe os og blive klogere og alt det der. Kunne det også godt være, fordi I har bedt dem om alt for mange andre ting, gør jeg ledende? Men kan vi ikke, jeg tror, vi kan være enige om, at det nok primært er fordi, som Mette også sagde i sin indledning, at man bruger sin tid på noget andet. Altså, der er så stor kamp om børn og unges tid, og meget af det bruger de så på Netflix eller på de sociale medier. Du er simpelthen ude i en kamp der, som jo ikke kun kan være bibliotekernes, det er også forlagenes, og det er jo også samfundets, vil jeg sige, fordi det med at få de kompetencer, som man får ved at være god til at læse, kræver også, at man læser en hel del, og at vi i øvrigt også har en interesse i, at man får den viden og indsigt osv., som man får ved at læse god litteratur, for den sags skyld også faglitteratur. Men det er vel også den der balancen mellem at være og følge med tiden og alt muligt nye platformer og det ene eller andet, og samtidig være den der bastion. Hvad skal den bastion så bestå af? Jamen, bastionen skal jo netop bestå i det, at bryde nye veje og så tage afsæt i det, der er, i stedet for at bekæmpe det. Og noget er i virkeligheden også meget gammeldags, fordi hvis man skal vække børns læselyst, når de kommer i skolen, så er der nogle frø, der skal være sået meget tidligere, lang tid før de børn begyndte at kunne læse. Der skal nemlig have været nogle forældre og nogle pædagoger, som har læst bøger højt for de børn. Og det bliver børn aldrig trætte af, vil jeg bare sige. Så der ligger jo også nogle opgaver tidligere, fordi hvis man først skal til at begynde på det, når de har lært at læse, så er det altså lidt mere op ad bakke, end hvis de har oplevet glæden af at få fortalt den gode historie og de andre ting. Og så er der en ting mere, som vi ikke har talt om endnu. Jo, vi har talt en lille smule om det. Det der med at række hånden ud til et tættere samarbejde med andre institutioner, for eksempel skolerne og daginstitutionerne. Jeg ved, at det foregår mange steder, og jeg besøgte, det tror jeg også, jeg nævnte på det møde, jeg var til i Vejle med nogle af jer, at jeg besøgte et bibliotek helt ude i Vestjylland, og det er sikkert også noget, I andre gør. Men jeg blev bare inspireret af, at der havde man fundet ud af i sommerferien at lave en læsekonkurrence for 3. klasse, eller et eller andet alderstrin. Og så de der børn der, de var utrolig optaget af, at de skulle vinde over nogle andre. Altså, det er jo bare et andet pædagogisk greb for at få vækket den der læselyst. Så at give læselyst, det kan handle om rigtig mange forskellige ting. Og det er, undskyld mig, ikke bibliotekerne, som kan løfte den opgave alene. I kan få luft under vingerne, ikke? Men der bliver nødt til at være et samarbejde med nogle andre, for at det rigtigt kan komme op og flyve. Og så er øret jo også, er det at læse, når man hører en lydbog, når man kører 100 km til arbejde. Det synes jeg egentlig også, det er. Ja, altså selvom det ikke handler om bogstaver på papiret eller på en iPad. Bestemt. Det er også at læse, når man får det ind igennem øret. Ja, selvfølgelig. Jeg nyder at gøre det, hver gang jeg tager på lange bilture på ferien. Selvom det sikkert er forkert klimamæssigt. Men hvad hedder det? Men det er litterært rigtig godt. Og det deler det med min kone så. Hvad hedder det? Men du tager fat i grunden til, at vi også er optaget af det her lov. Vi rækker faktisk hånden ud mange gange til skoler. Netop, vi vil gerne komme med gode oplæsere, fantastiske forfattere, folk, som gerne vil det. Men hvis ikke der er et must og et skal-opgave her, så er det nogle gange, at vi desværre falder det til jorden. Det har man for eksempel meget offensivt gjort i Silkeborg, men det kræver virkelig, at kommunalpolitikerne siger, at det er det, vi vil. Og der kunne det være rigtig fedt, fordi det er en samfundsopgave, som ikke bare skal løses i Silkeborg. At vi siger, det skal man i bibliotekerne. Det er noget, der er vigtigt. Fordi det er, jeg er meget enig med dig i, at det er en forudsætning for, at vi får sådan nogle platforme. Jeg bliver lidt bekymret, når jeg ser min 7. klasse sidde og prøve at fordybe sig i 15 minutter over en bog. Jeg tror, jeg vil gerne have en bibliotekar, det skal jeg nok også få, en gang imellem til at, eller en forfatter, til at inspirere dem. Nogle af dem er faktisk har rigtig svært ved den fordybelsesproces, og det er nogle af de kræfter, vi er op mod. Og derfor er det også vigtigt, at vi som danse, kulturinstitution, også prøver at løse den opgave og siger, at det skal vi gøre. Og vi siger det til kommunalpolitikerne, det skal I være med til at sikre, at vi gør. Hvis vi nu vender os imod det, som jo også kan være et tema, nemlig det fysiske rum,
Og der er jo dengang differentieret, fordi nogle steder så har man et meget, meget fantastisk fysisk rum, og nogle steder har man et meget, meget lidt fantastisk fysisk rum. Hvis man vender den om, og nu siger du, Britta, at du har nyt at være på dokken, du har ikke lånt den eneste bog der endnu, kan det ikke også risikere at blive simpelthen for pompøse huse, og så glemmer vi lidt det, der egentlig skulle være indholdet i dem? Nu tror jeg, at dokken er jo et dokken, og så den sorte diamant i København er jo to af de største og de flotteste bygninger, vi har. Altså hvis man kommer rundt, hvis jeg kommer rundt i min valgkreds, så ser det jo noget anderledes ud. Så er det jo et helt andet miljø, og sådan må det være. Altså for mig er det op til kommunerne selv, om det skal være et stort, attraktivt, pompøst byggeri, eller om det skal være et mindre hyggeligt byggeri. Det er egentlig ikke det, der er afgørende. Jeg synes, det, der er afgørende, det er, at der er et område, der kan samle lokalmiljøet. Og lokalmiljøet i Aarhus, det ser bare anderledes ud, end lokalmiljøet gør i Grenaa, hvor jeg selv er født og opvokset. Ikke? Altså sådan er det, og der skal man jo, det skal det jo kunne tilpasse sig. Det, jeg synes, der er væsentligt, det er, at man bruger de bygninger. Altså uanset, hvordan de ser ud, og at de er samlende, og at folk kommer derind. Det synes jeg sådan set er væsentligt, fordi så er man altså et skridt tættere på viden og oplysning, og man er også et skridt tættere på at tage den der bog ned fra hylden og begynde at indhente information. Men hvis man nu var en rigtig irriterende, uvidende, dum journalist, så kunne man godt spørge sig nogle gange det spørgsmål, om ikke man i nogle kommuner bliver enormt optaget af at bygge de her enormt flotte, fine kulturmonumenter, men det er stadig de samme, der kommer og spiller ind i dem. Det er stadigvæk de samme bøger, der står i det gamle, der står i det nye. Og hvad har vi så egentlig fået ud over et monument over en borgmester, Sten? Altså, jeg synes jo godt, man kan... Jeg synes, du har en pointe. Jeg synes, en gang imellem, det kan godt virke en gang, det er lidt for pompøst. Og det tror jeg faktisk, det er sådan en nyhedens interesse. Jeg har stor respekt for dokken. Men jeg tror, om 10 år, der kommer man ikke i dokken, fordi at man synes, at det er flot, og det er nyt, og det er stort. Jeg tror, man kommer der, fordi det er interessant, og der er noget indhold. Og det tror jeg egentlig også på vores bibliotek. Og vores hovedbibliotek er et gammelt bibliotek. Nu har vi bygget et campus på. Så vidt jeg husker, så kommer der omkring 1.000 besøgende om dagen. De kommer altså ikke, fordi at det er noget nyt og fancy. De kommer, fordi at det indhold, vi leverer, det er godt. Og de kommer vel forhåbentlig også, fordi at de synes, det er hyggeligt, og det har et fællesskab at være der. Og så vil jeg bare lige sige, jeg hører jo egentlig, det er måske et andet tema, jeg hører jo egentlig, at vi meget langt hen ad vejen er enige i, hvad er det, der er grundstammen, hvad er det, der er, vi skal stå på, og det er vel, at vi er litteraturformidlere, og vi er folkeoplysende formidlere, og så putter vi noget på, hvor vi sådan følger lidt med tiden, men de der to ting, dem må vi aldrig nogensinde give slip på. Ja, altså, man kan så i hvert fald sige, at det ikke bare er et pompøst hus for en borgmester i dag, at dog, men når det kan hæve sig, ja, besøgstallet er hævet med 75%, så er der nok også noget at komme efter. For eksempel, det låner ikke nogen bøger jo. Jo, det gør de også. Men, det gør ikke. Ja, det gør de. De gør det. De udlånstaller har vi ikke fået endnu. Men de kommer vel lige straks. Men det er klart, at det der driver, det er selvfølgelig samtalen og mulighederne og alt det, Brits og finere. Jeg kommer også i nogle mindre filialer i Aarhus. Her forleden dag var jeg til et politisk møde i Åbyhøj. Det er et rigtig gammelt, lidt nedslidt hus. Der sidder der fem somaliske drenge og spiller brætspil ind i anden hjørne. Lidt længere hen, der var der en læsegruppe af lidt grålige kvinder, men som var engagerede. Som dem er der ikke snakkede, noget vejen med. Nej, dem var der ikke mange af, men det var der. Så er der en masse, der går. Det var en halv sen aften. Så er der en masse, der går og låner nogle bøger. Der var en variation i, hvad det var. Mennesker, der brugte plus, at vi havde vores arrangement, og et andet arrangement var der ved siden af. Og det var ikke huset. Men det er klart, der skal være en vis volumen, før man overhovedet kan være der. Det er så en anden udfordring. Mogens, du har markeret, men altså, kan et kulturhus godt være et bibliotek? Ja, det kan det da. Og nogle steder er det jo også svaret på, særligt ude i mindre samfund, at funktioner fraflytter, at så prøver du at samle flere funktioner et sted. Og for mig at se, har der gennem lang tid, og jeg har selv delt den vision, været det ønske, at biblioteket skulle udvikle sig mod at være medborgerhuset, hvor der skete mange forskellige former for aktiviteter, og det er jo det, de fleste steder har udviklet sig til. Og jeg har det fint med, at man også har ambitioner.
om at skabe nogle flotte huse og noget flot arkitektur. Fordi det synes jeg jo også, når vi endelig skal, i hvert fald hvis vi skal bygge nyt, så må vi da have ambitionen om at skabe nogle flotte ting, vi kan være stolte af, og som måske også kan blive nogle trækplaster. Men det kommer jo aldrig til at fungere, hvis ikke at indholdet er der. Og i øvrigt, at man udvikler den type af huse med masser af brugerinddragelse, så du får skabt nogle rum, som folk rent faktisk vil komme i og har nogle funktioner, som kan bruges og bliver brugt. Og der vil jeg også sige, der tvivler jeg faktisk på, og det er også at vi kan finde nogen, men altså i hvert fald de kultur, huse, institutioner, jeg har været i rundt omkring i landet, det er min oplevelse, at de fleste af dem, de bliver altså brugt og er skabt, og befolkningen tager dem til sig, og så videre, og så videre. Så jeg har ikke sådan en oplevelse af, at vi har mange kulturpaladser, der står rundt omkring, der ikke bliver brugt til noget, heldigvis. For jeg er helt enig i, at det ville jo være en katastrofe. Og udfordringen er selvfølgelig, at hvis du får bygget alt for mange huse, men ikke har pengene til at komme indholdet ind i det, så er det hele jo ligegyldigt. Mette, kan du ikke være nervøs for, at sådan nogle biblioteksfagligheden kommer til at blive presset i baggrunden til fordel for, hvad kan man sige, eventfagligheden? Det rammer faktisk lige præcis ind i det, som jeg vil sige nu, hvor jeg tænker på, hvordan kommer jeg hen til det efter den her diskussion. Fordi det er en opfordring til jer, når I nu har fået et par glas rødvin i aften, og hvis I stadigvæk overvejer, at det skulle til biblioteket, så prøv at forestille jer, bare prøv at forestille jer, fordi det er ikke sådan, det bliver, det tror jeg ikke. Men et bibliotek om 20 år, der er ikke flere fysiske bøger. Det er digitalt det hele. Og jeres kerneopgave, som bibliotekar stadigvæk er, og det opfatter jeg som en kerneopgave, at formidle litteraturen, at få folk til at gå nye veje, så de bliver klogere på noget, de ikke vidste. Det var spændende at blive klogere på. Men altså hele den der pædagogiske, biblioteksfaglige opgave, hvis vi siger, det er stadigvæk den samme, men det er et sted, hvor der ikke er nogen fysiske bøger, og hvor folk i videre omfang kan låne på bibliotekerne derhjemmefra, hvilket nogen synes er dårligt, hvilket jeg synes er godt. Altså, fordi så er der flere, som måske får læst noget. Men hvad er det så for en opgave? Hvordan skal en bibliotekar løse den opgave i et bibliotek om 20 år? Det har jeg ikke svaret på. Men jeg synes, det kunne være spændende at høre nogle bud fra jer. Jamen, det kunne også være spændende at høre nogle bud op fra jer, faktisk, hvad det er, en bibliotekar skal kunne. Sten, du er markeret. Ja. Jamen, altså, det var lidt det der med at række ud. Altså, på et eller andet tidspunkt tror jeg faktisk, at der bliver sådan nogle biblioteker. Om det er 20 år, jeg tror, du har ret i, at det er længere ud. Men hvis man skal formidle litteratur og have de her oplevelser, så skal man ud og møde folk. Altså, vi har mange gode eksempler på, at man kommer ud med forfattere til skriveskoler, gør alt muligt, hvor man møder borgeren rent fysisk også. Det kan være, at bibliotekaren skal være ud af huset, og at rummet er mere, det er det, at alle debatterne, alle samtalerne foregår, eller møde med forfatteren. Så det bliver selvfølgelig, det bliver en opgave, når den der, det materiale, det er væk. Men jeg tror, det der svaret ligger i, at man så møder borgeren, også hvor de er. Og det kan også meget sikkert med nogle digitale agenter, at man kan komme ud til en bredere skare som bibliotekar, formidle, læse op for dem, og så videre. Ikke også? Altså, men det er at bringe litteraturen ud. Vi ser det med to byer nu, som dresser sig op med litteratur. Vi har Odense med Harry Potter Festival, hvor de omdanner hele byen til et sted, hvor litteratur bliver levende, rent fysisk. Vi ser det med Randers, ved, hvad hedder det, der skal være en by i Galaxen om et par dage. Så en ny form for formidling. Hvad synes du, den bibliotekaren skal kunne? Jamen altså, jeg er så enig i det Sten siger, men jeg tror også, at bibliotekerne i den fremtid, og det sker jo allerede i dag, har brug for flere sæt af kompetencer, altså journalistiske formidlingsmæssige kompetencer bliver jo også og endnu mere vigtige, end de er i dag, og vi ser jo allerede biblioteker blandt andet her i byen, hvor du faktisk har ansat folk med journalistisk baggrund, hvor du faktisk laver formidling ud på nettet, forsøger på den måde at ramme forskellige målgrupper, både for at tiltrække dem til det, der foregår på
på biblioteket af aktiviteter, men jo også faktisk for at formidle litteratur. Så på den måde kommer biblioteket måske også selv til at skulle lave langt flere aktiviteter i det digitale rum, og ikke kun det fysiske rum. Og det kræver jo de kompetencer, der skal til der. Og så tror jeg da, at, og det gælder jo selvfølgelig også bibliotekaruddannelse, der skal opjusteres på alt det, der handler om, om digital dannelse. Både selvfølgelig, hvordan du agerer inde på nettet, men jo ikke mindst også, hvad er det for værdisæt, vi skal arbejde efter, og ikke mindst, hvordan pædagogisk formidler du den digitale dannelse. Det er i hvert fald nogle af de krav, jeg ser, der skal stilles. Ting? Jamen, jeg tror jo, bibliotekarerne, de skal kunne formidle. Så er jeg ikke helt sikker på, at vi om 20 år oplever biblioteker uden bøger. Det kunne jo være, at det fik en retro, lige så vel som LP'er måske på vej tilbage, så kunne det godt være, at vi gerne vil have noget, vi sådan rigtig kunne holde i hånden. Så vil man helt klart en opgave om 20 år også være, at det handler om nogle børn. Og helt sikkert om 20 år, der har vi også børn, der har svært ved at læse, vi skal have knækket den der kode. Det tror jeg også, at bibliotekerne har en eller anden opgave i. Også det der med altså, lysten til at læse, lysten til at sidde med en bog. Og så tænker jeg også det der med lysten til at skrive. Altså, jeg tror da i min kommune, at vi har sådan nogle, vi skriver noveller, altså nu, ikke jeg, men altså vores børn, tror der skriver noveller, og vi laver konkurrencer på det. Det synes jeg, der er en vigtig ting også. Jeg tror da, at bibliotekarerne kan skabe fællesskaber. Altså læseklubber er formentlig kommet for at blive, og så kan det godt være, at den er endt, vi læser om 20 år, men et eller andet sted fællesskaber, det tror jeg også, det er vigtigt om 20 år. Og borgmesternoveller, det var måske et idé til videre. Spændende at se. Det kunne da godt være, at der lå noget gemt. I skal ikke glemme. Litterært talent der sted. Britt, når du kommer på biblioteket, og du sagde selv det der med din søn, det var det der med, der var den der. Hvad forventer du egentlig, hvis du så en dag skulle henvende dig til en bibliotekar? Hvad forventer du så, at vedkommende kan give dig? Jeg forventer selvfølgelig, at der er noget faglighed. Det der er jo ikke nogen tvivl om. Men altså, jeg vil sige, hvis jeg kommer på biblioteket, så er det faktisk, så er det primært for at være i miljøet, og for at kunne have, altså suge stemningen ind, for at kunne vise min søn, at det er her, vi går hen og tager en bog ned fra hylden. Og så vil jeg bare lige knytte jeg er enig i det, der er sagt her, men bare lige knytte en kort kommentar til det. Jeg er ikke sikker på, at vi ikke har fysiske bøger om 20 år. Altså, jeg kan jo bare se, når selvom jeg godt kan bladre i en e-bog, så køber jeg min egen bog hver evig eneste gang, jeg skal læse den. Og når jeg læser for min søn, så er det altså også en fysisk bog. Han accepterer virkelig ikke, at vi sidder og læser i en e-bog. Og på den måde tror jeg, altså når jeg ser rundt til de venner, jeg har på samme alder, som har små børn også, så er det altså fysiske bøger, vi har i hånden stadigvæk, og det vil jo også sige, at vi giver det videre til den næste generation. Så er jeg godt klar over, at de laver alt muligt andet med deres iPad, men lige præcis bøger, jeg tror ikke, vi behøver så være så bekymrede i forhold til, om der ikke findes bøger om 20 år længere, for det tror jeg, der gør også på bibliotekerne. Men hvorfor være bange for, at de ikke findes mere? Nej, det var også et forkert udtryk. Ja, men altså, jeg tror også, jeg har sagt flere gange, jeg tror også, at der er fysiske bøger. Men vores vaner ændrer sig virkelig hurtigt. Altså for 5 år siden, jeg kommer selv fra dagbladsbranchen, der ville jeg have sværget på, at jeg nogensinde kom til at opsige mine papirsabonnementer på aviser. Fordi det er noget andet at sidde med det der papir i hånden, ikke? Jeg rører aldrig en papiravis mere. Og jeg har totalt vendet mig til det, ikke? Og det er derfor, vi bliver nødt til også at kigge ind i, at nye generationer vil gøre det på nye måder. Og det, vi synes er hyggeligt, det er ikke sikkert, at det er sådan. Og i hvert fald tror jeg, at det fald, der er i det fysiske bogudlån, det tror jeg altså, at vi er nødt til at se i øjnene, at det fortsætter også i det kommende år. Og så skal vi jo gerne have et andet udlån til at stige i stedet for. Det får vi jo heldigvis. Ja. Og det kommer nu, fordi der endelig, efter en meget, meget hård smertefuld fødsel, er blevet lavet den her aftale omkring E-regionen. Ja. Så hvis det ene falder, men det andet så til gengæld stiger, så er slutresultatet jo sådan set for mennesket det samme. Og man kan også sige, at slutresultatet er jo egentlig også blevet bedre, fordi vi har fået lydbøgerne. Mm-hmm. Altså det, at jeg kan køre fra København og til Skanderborg, og så sidde og læse hele vejen i mit øre, det er da en fantastisk mulighed. Mm. Hvis vi så skal begynde en indflyvning til det her med, om loven skal ændres eller laves om, og det er jo så jer tre, der sidder med den opgave. Du har selv spillet op til dans omkring det, for at finde ud af, Mette, om loven er tidsvarende. Hvad er dit eget bud? Det vil jeg meget nødig give allerede på nuværende tidspunkt.
Altså, jamen, jeg vil sige så meget, og det er mere, end jeg sagde i det første oplæg, jeg havde, at jeg er enig i, at der er noget, der virker meget gammeldags. Men jeg vil meget gerne have dialogen med KL, som jeg har aftalt møder med. Det er jo sådan set ejerne af bibliotekerne. Og jeg vil meget gerne også høre, jeg har i mit hoved en forestilling om, at vi på et tidspunkt kunne lave en meget stor konference, hvor vi ikke sidder og lytter, men hvor man faktisk diskuterede nogle ting, som vi kunne tage med, både kommunerne som ejere, men også os som lovgivere, når diskussionen har kørt i nogle måneder. Fordi man skal tænke sig godt om, når man gør det. Og hvis man laver ændringer i loven, så skal det ikke være med henblik på, at det så skal ændres igen om 2 år. Så man skal tænke sig godt om. Hvad har I af ønsker og krav? Har du nogle klare krav til, at den skal laves om? Jeg ved ikke, om det er mig, der knirker. Ja. Vi har et ønske til, at vi ikke har lagt os fast på noget som helst nu, og at så mange som muligt bidrager. Altså, jeg tror ikke, jeg kan sige det meget bedre, end Mette hun gjorde, fordi vi har vitterligt ikke lagt os fast på noget som helst. Vi er villige til at revidere, hvis der er behov for det, men der ligger intet fast på nuværende tidspunkt. Så det afhænger af, hvilke input vi får. Mogens? Jamen, jeg synes, det vil være rigtigt, at kulturministeren sætter sig i spidsen for, at man med de forskellige aktører inden for biblioteksområdet, måske også andre, der kan give noget input, får skabt en fælles vision for, hvad er det, biblioteket, som vi ser det nu, skal kunne i fremtiden og ud fra det, få lavet en fælles strategi. Og det behøver ikke at være noget fancy eller noget. Det kan være et visionspapir, et white paper, eller hvad fanden man kalder sådan noget. Men hvor vi ligesom er enige om, det er den vej, bibliotekerne skal, så måler vi lovgivningen op mod det, og ser, om der er grundlag for at ændre det i forhold til den vision og den strategi, vi så har for biblioteksområdet. Det synes jeg vil være den rigtige vej at gå. Må jeg godt lige komme en invitation med det samme, som jeg lige har fundet ind i mit hoved nu, efter den her diskussion. Og det er, altså udover at man kunne holde en stor konference, hvor mange af jer kunne være med, så det møde, jeg har planlagt med KL, der kunne jeg måske godt tænke at invitere ordførerne med, sådan så vi fik den selv samme erfaring og viden med tilbage, når vi skal videre i forløbet. Så hermed det er simpelthen halvkok i fri udfoldelse her, vi ser på scenen. Historisk øjeblik, selvom historisk jo er... Historisk er jo et ord, der er ved at falme lidt. Det bruges om alt muligt. Nå, men Sten og Sten, set fra med de kommunale briller, hvad er... Altså, jeg ved godt, I gerne vil have mest mulig selvbestemmelse, og de skal ikke blande sig, men nogle gange skal de også blande sig. Og sjovt nok har vi inden for den sidste time overhovedet ikke hørt noget som helst om penge. Og det er jo fantastisk er at opleve, opleve, hvis det ikke taler om det. Men hvad er jeres, hvis vi starter med Silkeborg Sten? Hvad er... Jamen, altså jeg er ikke ekspert i loven. Det eneste, jeg bare siger, det er, hvis vi har en lov, der ikke er nutidigt i tidssvarende, så bør man jo lave den om. Og så vil jeg bare igen sige, at det kan godt være lidt mærkeligt, lad os nu få nogle frihedsgrader ude i kommunerne. Det føler faktisk også, vi har i dag. Og økonomi, nej, det giver vi ikke snak. Stemningen er god i forvejen, så lad os nu ikke ødelægge den med at tale om økonomi. Vil du heller ikke ødelægge stemningen, Sten? Nej, det vil jeg ikke. Ja, hvad hedder det? Vi er jo i fuld gang med også at adressere det her med national læsestrategi fra DB's side, som ikke er KL. Og med al respekt, så er det svært, tror jeg, for KL at samle 450 eksperter til det. Så jeg håber sandelig også, at vi er en del af den. Ja, men selvfølgelig. Det var godt. Vi blev lige lidt nervøse her. Men fordi jeg tror, at den her forening er i stand til at samle, kan man sige, både det politiske og det faglige til nogle gode bud. Og i forhold til læselyst og sådan noget, der kan vi jo mærke enorm lyst til, at både fra skole, forældre og for kommuner og biblioteksfolk til at gøre noget ved det her. Så ja, vi ser virkelig frem til at få en god debat. Og det er rigtigt. Jeg tror, Mogens har sagt det mange gange, og det er jeg meget enig med ham i. Vi skal have nogle visioner. Vi skal vide, hvad det er, vi skal nå med en lov. Og så må vi se, om den virker. Men det er en meget gammeldags lov. Og det siger du også, i hvert fald på nogle felter. Så lad os se, om vi ikke kan komme op med noget fantastisk godt, som virkelig favner bredt. Det tror jeg på. Men det sidste, da du skulle forberede dig på at lave medieudspil, som I har lagt frem her, så gjorde du meget af at tage rundt i landet, og
det der antennerne ude, kaldte du projektet, og var rundt alle mulige steder og tale med mediebrugerne. Kunne det ikke være en idé at gå ud på bibliotekerne som minister og invitere nogle andre politikere med måske, og så sige, lad os nu høre, hvad er det egentlig, befolkningen ønsker sig på bibliotekerne? Jo, vi skal bare finde det rigtige format, fordi der er jo lige den forskel, at det er altså kommunerne, der ejer de her biblioteker, og det er dem, der står for hovedansvaret. Og der synes jeg, at vi, selvom vi på Christiansborg mange gange godt kunne tænke os at blande os i alt muligt, også som overhovedet ikke kommer os ved, der må man have respekt for, at der er nogle ejere, som også skal være drivere i den her proces. Altså nu har vi skubbet det i gang, men ejerne må også på banen, ligesom I er som biblioteker på banen også, i forhold til det, som er jeres. Så det kan køre i mange forskellige spor. Men hvad siger du så til den borger, som siger, at jeg bor i Ekskøbing Kommune, og jeg synes, at det er... Hvorfor har de så vanvittigt gode vilkår i min nabokommune? Så siger, det må du simpelthen gå hen og tale med dine lokalpolitikere om. Det tror jeg også, lokalpolitikerne gerne vil have. Det kunne du ikke drømme om at blande dig i. Altså, jeg vil høfligt henvise til, og hvis der så er en eller anden appelmulighed, fordi at lokalpolitikerne ikke gider at høre, hvilket jeg jo ikke tror, jamen så må vi tage den derfra. Men jeg synes, man skal have respekt for det ejerforhold, der er. Altså, og med de ord jo, altså, I har aftalt, at I skal mødes på alle mulige måder. I har udtrykt enormt stor respekt for hinanden. Vi har ikke talt et sekund om penge, om og kroner og øre, dejligt. Men om indhold. Så synes jeg da, at det er, så synes jeg, at det har fortjent en klapsalve. Har I ikke det? Synes I ikke det? Ja. Og jeg er sikker på, nu sagde Mette, at I må gerne diskutere det her med fremtidens biblioteker ind over rødvinen i aften. Men ikke morgendagens bibliotek. Biblioteket om 20 år, for det udfordrer jeg meget mere. Ja, men det kunne være, at du skulle sætte dig og drikke noget rødvin sammen med dem og høre. Ja, det plejer at virke på alle mulige... Jeg tror, der er glas til overs eller noget sted. Men tusind tak for, at I vil deltage i debatten altså.